er landets bedste afdeling, og det synes jeg, vi skal holde fast i. Vi er rimelig kvistet. Hvorfor har du ikke tilbudt hende noget smertelindring? Altså, de har ønsket sig en natvagt. Hun var lige ved at dø. Nej, vent lige lidt. Vi er nødt til at sikre, at det ikke sker igen. Hvorfor stoler du ikke på mig? For hvis jeg bliver her mere, så går jeg ned. Hvor langt har du reddet tre liv i dag? Mest to. The Shift. Πρεμιέρα Δευτέρα 18 Ιουλίου στις 10 στη Zony House of Europe. Αποκλειστικά στο Nova Cinema 4.